Hvad så, velkommen tilbage til endnu en episode af Food Shamans, drenge. Og i dag, som I nok kan se på titlen og thumbnailen og alt det der, så skal vi selvfølgelig snakke om det helt store, som skete i går. Men inden det, drenge, så tænker jeg lige, at jeg skal komme ind på noget helt, helt specielt. Fordi at min second-kanal, som nogle af jer nok kender, som har været Fortnite før hen i tiden, lidt gaming osv., den har jeg simpelthen valgt at lave om, og det starter allerede her på fredag, og det bliver altså en fodboldkanal, hvor jeg kommer til alle jer, der har spurgt efter fodboldfredag, søndagspodcast, alt det der med fodboldrelaterede ting at gøre, de kommer til at være over på den kanal fremover, og jeg kommer til at beholde FIFA selvfølgelig på den her kanal, men fodboldrelaterede ting i virkeligheden osv., kommer til at være derovre. Vi kommer til at lave sindssygt mange spændende ting derovre, angående nogle fodboldting, vi kan snakke om, eller lave nogle specielle videoer ud af det. Så jeg håber virkelig, vi står op om det, drenge. Og jeg tænker, jeg vil lave en lille speciel ting. Lige nu, der har kanalen 5.200 subscribers eller et eller andet. Og jeg tænkte, hvis vi kan nå 7.500 subscribers, det er lige sådan 2.000 cirka, lidt over 2.000 subscribers, inden den 1. februar, så giver jeg altså gavekort ud på 800 kroner til PlayStation Network, som I kan vælge at bruge på FIFA Points, I kan vælge at bruge det på et eller andet spil på PlayStation, I kan vælge at bruge det på teater, spiller Fortnite, I kan bruge det på V-Box, I kan bruge det på hvad I vil på PlayStation i hvert fald, men det giver jeg ud til en af jer heldige derude, hvis det er, de gider at give det en chance, og gå over og subscribe på kanalen, på second kanalen. Så jeg vil bare sige, der er linket ned i beskrivelsen i hvert fald. Gå ned, fyr et sub, sluk klokken til, og så kommer der video ud fra på fredag. Altså der kommer første episode ud af fodboldfredag. Og hvis I også ser den video, så kommer jeg også til at høre lidt mere om, hvad der kommer til at ske på kanalen. Sådan hvilket fodboldplaner jeg har ligesom tænkt mig at lave derovre. Så please drenge, jeg ved godt det er lidt selv over det der, men altså giv det en chance. Det vil betyde så meget. Gå over og smid sub, sluk klokken til, så der er I selvfølgelig på fredag, så får I besked om det. Jeg er så mega motiveret, mega hype for at få den kanal op og køre, fordi jeg har savnet fucking meget at lave fodboldfredag, jeg har savnet fucking meget at lave søndagspodcast, og så tænker jeg, hvorfor ikke prøve det? Nu prøver vi i dag, nu ser vi, hvor god støtte det får, så please drenge, hvis I vil det, så please gå og give en supporter igen, hvis det er, de selvfølgelig går over og stopper, og vi kommer op på de her 7.500 subscribers, jamen så giver jeg selvfølgelig så et gavekort ud til en af jer lige derude, som har været så søde at gå over og subscribe og give det en chance. Tusind tak i hvert fald for det. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal springe videre ind til det, fordi som I kan se på titlen, thumbnail eller alt det der, så skal vi snakke om Brøndby vandt i Superligaen og blev mestre. Og for det første, jeg var der ikke. Det var planen, jeg skulle være der, men jeg var der ikke. Valgte ikke at tage det over. Har jeg fortrudt det nu? Efter jeg så det på fjernsyn, lidt måske. Og det er kun en positiv ting. Virkelig en positiv ting for dansk FIFA, fordi kæft en aften, altså bare kunne se det i fjernsynet, hvor stort FIFA lige er nået, altså hvor langt det lige er nået her i Danmark, det lignede altså der, hvor de gik ind til semifinalerne, Dingo, Fredberg, Arke, selvfølgelig også Pilmer, dem vi gør, nej, jeg mener faktisk ikke, de gik ind der, men sådan som Hjort og så videre, der hvor de gik ind der, gav high five til folk, det var nøjagtigt som at se, når der er sådan en som Astralis eller et eller andet, vælger at komme ind og skal til at spille en eller anden Counter-Strike-kamp, det så så fedt ud, og kæmpe credit, hvis der er nogen af fansene for Randers eller Brøndby, eller generelt alle fans, FCK-fans, Vejle-fans, alt det der, dem der havde valgt at tage skilte med, flag med, de der horn med, hvad fanden var det ellers, Randers-fansene havde trommer med, altså tusind tak til alle jer, fordi I gjorde det så en speciel aften, og det tror jeg virkelig også spillerne virkelig, virkelig er glade for, fordi I gjorde bare sådan, at det ser 10 gange federe ud at være der, så altså kæmpe kredit til alle jer, der mødte op derover og valgte at give den så en sindssyg stemning og gav FIFA en chance, og det så så sygt ud, og det så fedt, og 100%, når der kommer en sæson 2 til playoff, så skal jeg 100% være der, og det er netop det, jeg mener med, at der er positivt ved det, det er fordi, ligesom mig og mange andre, som sikkert som er på fjernsyn, de har kigget på det her playoff her, og så har de sagt, hvis det kommer en gang til det der, så skal jeg over og se det, uden tvivl, fordi det så så fedt ud derovre, så igen, kæmpe kredit til alle fansene, der især kom, og spillerne selvfølgelig også, som i stedet for spillerne måske bare, hvad skal man sige, altså spillerne valgte også at ligesom udnytte det, hvad man kan sige, altså Fredberg scoringer, hvor der han løber rundt og hopper rundt og jubler foran sig, det så jo så, man fik næsten gåse ud af det, altså det var helt sygt, så altså igen også kredit til spillerne selvfølgelig for også at give en fed stemning til det, altså alle gjorde det pisse godt, eksperterne, fansene, spillerne, alt det der, super stor kredit til alle sammen. Det var mega, mega fedt. Og igen, første sæson af Superligaen, jeg synes, det har været sindssygt fedt at opleve. Og
at kigge med på. Det har virkelig været underholdende hele vejen, synes jeg. Og det her playoff her, jeg havde virkelig ikke regnet med den stemning. Jeg havde virkelig ikke regnet med, at det så så vildt ud, som det gjorde. Så ja, altså, jeg kan næsten ikke vente med, hvis det er, at der kommer en playoff sæson 2, selvfølgelig, hvor vildt det så lige bliver. Fordi 100% der kommer flere mennesker end det, fordi at folk har kigget i fjernsynet, så sådan nøjagtigt ligesom mig har sagt, jeg skal over og se det der, 100%. Men ja, det var Fredberg Dingo, og der Barnevits, mener jeg, han hedder til efternavn, nu kan jeg ikke huske det hele. Jeg kommer sikkert til at sige forkert, men det var i hvert fald de tre, der selvfølgelig gjorde det, eller Brøndby Esport, hvad man end vil kalde det. Og til de fleste af jer, der nok ved det, så jeg selvfølgelig også snakker rigtig godt med både Fredberg og Dingo i hvert fald, og jeg er super, super glad for deres vej, selvfølgelig for, at de vandt den. Også bare måden, de vandt den på, det der med AGF i semifinalen, så jeg har aldrig set noget lignende, bare historien bag det der med, at Fredberg i grundspillet er foran med, hvad er det, 3 mål eller sådan noget, med 20 minutter igen i grundspillet, og så choker den og gør sådan, at han taber den i grundspillet og var helt ned over det. Og så i playoff, hvor det virkelig, virkelig bliver, hvor det virkelig skal afgøres i semifinalen, så går han hen og gør nøjagtigt omvendte og scorer i 92 minutter, og man kan bare se, hvor meget det betød for ham, og de kom i finalen, og de vandt Asian Game, og det er på grund af, han scorede 92 minutter mod AGF. Det er jo det sygeste nogensinde at tænke på, så... Ja, altså, tillykke til Brøndby, jeg synes virkelig, det var fedt at se Fredberg Dingo, og især på grund af, de er jo to, hvad skal man sige, underholdningsfolk, så jeg kan sige, så altså, de udnyttede det i hvert fald, at de kunne juble og så videre, det så så fedt ud, så igen, peberkværn, det hele, det blev fedt af, det er pisse fedt at se, drenge, tillykke med det i hvert fald, og så også kæmpe kredit til Vejle, jeg havde ærligt talt ikke set dem gå hele vejen til finalen, for at være ærlig, jo, jeg satte dem faktisk til at vinde mod Randers, men jeg havde virkelig ikke regnet med, at de ville vinde over FCK. Og det er ikke på grund af Jords niveau, altså det er ikke for at hænge S'er ud, men det var mere fordi, at jeg troede bare, at, eller det er de nok også, hvis man spiller flere kampe, men lige på den dag, så troede jeg, at Marcuso og Akke var bedre på 2 kampe, end hvad Jord og S'er var, hvilket de, altså hvis de spiller flere kampe, så er de, altså, ja, I forstår, hvad jeg mener, ikke? I forstår, hvad jeg mener. Men jeg må bare sige kæmpe kredit til både Esser og Hjort. Begge to valgte at præstere, især Esser, fordi at han overrasker så mange. Og så vil jeg altså også bare give kæmpe skud til Hjort, fordi at folk snakker så meget om de der talenter, som vi har i Danmark og så videre, som er rigtig unge, f.eks. hver gang og så videre, som folk har så, altså, har travlt at snakke med. Og det er selvfølgelig også fair nok, fordi hver gang er et kæmpe talent. Det er nok det største talent, der er i verden lige pt. Så det er helt sikkert også en... Hvad skal man sige, en god grund til, at man selvfølgelig skal snakke om. Men folk glemmer måske også bare nogle gange, at Hjort, han er 17 år. Altså, og manden går ud og præsterer, som han gør, tager det ansvar, som han gør. Blandt andet det der med, at han spiller nummer 2 kamp mod Fredberg. Han ved, at de har tabt en kamp, det bedste ud af 3. Går ud og vinder den, og så alligevel så vælger han at tage den tredje kamp. Og ja, går desværre, han taber den for hans side af, selvfølgelig. Men jeg har bare kæmpe respekt for Jordan. Han er 17 år, og han går ud og præsterer, som han gør. Det synes jeg er fuldstændig sindssygt. Så igen, Esser, det er første gang, han skal spille i Superliga, så går han også ud og gør det, som han gør. Altså, jeg synes, det var en perfekt aften. Jeg synes, der var masser af syge øjeblikke. Og igen, altså, lige meget man røg i kvartfinalen, semifinalen, finalen, så... Altså, alle kredit til alle spillerne, fordi jeg tror, lige meget om de sådan røg ud i især semifinalen, hvor alle sikrer sig at komme op på den scene der, så tror jeg lige meget, hvad så folk de nåede bare det øjeblik, hvor de var på scenen og spille FIFA. Det må have været det vildeste nogensinde. Så tillykke til alle spillerne, de har i hvert fald fortjent det. Altså, nu er jeg inden for FIFA-verdenen, så jeg ved, og jeg prøver at blive bedre PC, og jeg ved, eller jeg ved måske ikke helt 100%, men jeg har en fornemmelse for, hvor hårdt arbejde de lige har lagt i det, for selvfølgelig at blive sådan en god FIFA-spiller, så de skulle derop på scenen og spille. Så kredit til alle, tillykke til Brøndby, godt klar, Vejle i hvert fald også, og så har jeg ikke så meget andet at sige om den A-jubilæer, altså det var bare fuldstændig fantastisk. Jeg synes bare egentlig, at jeg ville lade næsten ligaen snakke lidt for sig selv, fordi at det var jo helt sygt, hvor mange fede øjeblikker der var. Også bare sangene der, hvor det var, at de skulle komme ind, hvor de kom gående der. Jeg synes, det var on point. Hele on point, også hvor de skulle løfte trofæet, så kom der alt det der guld, glimmer shit, der er kommende, altså det var... On point, kæmpe kredit til alle admins og alt det der, whatever, som står for E-Superliga. I gør fremragende arbejde. Men, drenge, nu tænker vi at snakke nok om det. Nu har vi snakket om min tænkekanal. Gå ind og subscribe igen, hvis I ikke har gjort det. Vi snakker om E-Superliga. Weekenden, den gik ikke særlig godt som forventet. Og det siger jeg sådan rimelig meget og rimelig ofte. Men jeg må også bare kigge positivt på det og så sige igen. Altså, jeg har udviklet mig til, at jeg får fast i lige det nu. I stedet for at kigge på... Pis, jeg får ikke lige det et hver weekend. Så i stedet for at kigge positivt på det, og så sige, jamen de første 4 uger i det her FIFA-år her, der fik jeg guld 1. Alle 4 uger.
Og så har jeg alligevel nået at formået at udvikle mig siden da til at kunne få Elite hver evig eneste weekend. Så det synes jeg er en kæmpe udvikling, selvfølgelig, eller en kæmpe opgradering. Men jeg gør mit bedste. Jeg gør mit bedste for at blive bedre til FIFA. Og om jeg får 25 eller 23 eller 26, det er lidt lige meget for mig. Bare det er så stabilt niveau, jeg kører på. Og så forhåbentlig en dag, så kan vi ramme det gyldne, som jeg snakker så ofte om her på kanalen. Det ved I også godt derude. Om det bliver den her weekend, det ved jeg ikke. Altså, i den her weekend, der kommer jeg nemlig til at køre en ny formation. Jeg kører 4-2-3, og det har gjort en del uger til nogle af jer, der nok ved det. Jeg har fået til den her formation mod rigtig gode spillere, skal lige sige, så klarer det rigtig fint mod dem med den formation. Så det, nu prøver vi den af, så det kan nok ikke blive den her uge, jeg får 27, men det kan måske også være, et vendepunkt, og jeg synes, jeg gjorde det rigtig godt, men jeg har også lavet om på holdet, så der kommer nok en scorebiller i morgen, vil jeg næsten skyde på faktisk, og grunden til den her video røde kl. 5 i stedet for 3 er faktisk fordi, at mit redigeringsprogram var fucket, så jeg skulle til at starte forfra med at redigere de her kampe her, som jeg gjorde. Så det beklager jeg selvfølgelig for, jeg tror det her, det sidste mål for, det er selvfølgelig, at Bab som blandt ikke kommer til at være på mit hold i næste weekend, så... Ja, der kommer en scorebiller i morgen i hvert fald, regner jeg med, fordi jeg simpelthen har lavet, jeg vil skyde på en 5 eller 6 ændringer på holdet faktisk, så det er rimelig mange, hvis jeg selv skal sige det, så jeg glæder mig utrolig meget til det. Jeg ved, jo, jeg har vist det på stream et par gange selvfølgelig, jeg har prøvet at prægge lidt der, men jeg glæder mig til det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad så med, og tak fordi I lytter, og tak til alle jer, der vil jeg give en chance over på sengen, det betyder selvfølgelig utrolig meget, og ja. Så tak for, hvad skal man sige, første sæson af E-Sugliga, fordi jeg vil bare sige, at det har været en kæmpe underholdning, kæmpe fornøjelse at se med på det. Og ja, så forhåbentlig kommer der en sæson 2 og mange flere sæsoner hen. Tak fordi I gad så med, boys. Husk selvfølgelig smid et kæmpe like på lige videoen. Subscribe selvfølgelig, hvis I er nye, og ellers ikke så meget at sige. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open. Come take a ride, we can go where you like. I wanna see you in slow motion. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open.